Velkommen til en ny video. I dag der vil jeg for sjov bare prøve at vokse lidt sådan sjov boksning. Og det er egentlig bare for sjov film og bokse lidt. Sådan her. Så prøver vi. Det her, det er sådan bare den. Og det her, det vil jeg sætte i gang. Der er min, og så nu her, der kommer der lille slag. Og her kommer der også lille slag. Udslag, der er også tyk, hvorfor de skal jabber 2 gange med den dårlige. Og en losset til med den højre. Ja, nu prøver jeg lidt for sjov på jer. Og føre en, hvor jeg lidt kan, og så en, hvor jeg meget kan. Så det er hvis jeg lidt kan. Og det her vil jeg vist, nu skal jeg lige have. Jeg kan lige teste igen det. Nu skal jeg lige have den ind. Og det her, det er meget. Det er ikke en forskel med anden. Og så prøver vi en gang til. Nu prøver jeg ind og slår bare lige på at slå det hurtigt, som jeg kan. Nu prøver jeg. Det her, det er onsdagsslag. Og det her, det vil så slå med den, så der er lidt forskel. Nu kommer den her. Ja, jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med. Like og subscribe. Ses i næste video. Skriv noget i kommentarfeltet, hvis I har nogle fede videoer til nogle andre videoer. Skriv dem ned i kommentarfeltet.